Så er det blevet tid. Den her. Milwaukee's Packout Dolly. Jeg har glædet mig som et lille barn til at få fat i den her. Fordi de få af jer, der følger mig på Instagram, ved, jeg har rigtig meget Packout. Og det hele, det er jeg nødt til at have væk fra værkstedet. Fordi når jeg har det herover, hvis jeg planter det herover et eller andet sted, det er ikke til for mig lige at få det flyttet rundt. Før nu. Vi har, hvad der egentlig ligner de monteringsplader, jeg har på væggen her, til forveksling. Så vi har en forstærket plade her. Vi har 4 360 graders gummibelagte hjul. Vi har lås på hjulene. Og de er ikke altid, de lige er sådan der, når der ikke er noget på. Men hvad der er endnu smartere ved den her, det prøver vi lige at teste, fordi jeg har et kasse her, som er oppe på min hylde. Hvis nu jeg gerne vil have den sat herpå, så kan I godt se, jamen så kan jeg ikke, den vil ikke klikke ind i. Men så har vi lavet sådan en lille håndtag her, eller en lille fodstøtte her, gummibelagt. Ja, jeg tror det er ordentligt. Men nu er den låst. Så kan vi tage den her og gøre det samme og sætte på. Jeg kan tage min batterikasse og gøre det samme på, så kan jeg slippe. Og hvis nu jeg føler, okay, det her, det må lige stå her, mens jeg laver nogle videoer. Men hvis jeg så skal ind i skabet bagefter, så er det simpelthen så nemt for mig bare at køre det væk. Ja, vi kan komme helt over til jer. Og det er i modsætning til for eksempel lige nu, der er I blevet plantet oven på bunden af min Packard-vogn. Altså den, I alle sammen kender, hvor hjulene sidder på den store kasse hernede. Fantastisk til at komme til og fra byggepladserne med. Knap så fantastisk, når man skal flytte det rundt ind i værkstedet for eksempel. Fordi den jo ligesom kun fungerer én vej. Altså du vipper den ned bagfra. Og prøv at forestille jer, hvis håndtaget fra transportvognen, der det er op her. Og jeg har formået at få den skubbet ind i hjørnet herinde. Sådan her. Så kan jeg lige pludselig ikke lægge den tilbage, for at få den kørt ud. Og det er noget... Jamen, hver ting kan sin ting. Og den her for mig, er altså bare... Fantastisk. Det er den, jeg gerne vil have, fordi jamen, vi kan stå her og se smart ud, og så kan vi stå her og snakke sammen. Men jeg kan også skubbe den ind under mit bord. Og så kan vi stå her på bordet og snakke, som vi plejer at filme. Nu ved jeg godt, nu hopper jeg lige lidt ud af ind af billedet her. Og den her dolly, vil jeg sige, den giver mest mening, hvis du har en fast byggeplads, du går på, lad os sige, du går der 14 dage eller en måned og laver det, så vil jeg få fat i sådan en her og få den smækket ind i firmabilen og tage den med ud, når du er på den byggeplads, hvor du ved, du skal gå hele tiden på et måske glat cementgulv, eller det er ikke terræn det her. For det er altså nemt det her. Specielt, og så har du måske lige pakket radioen heroppe, ikke også? Du kører den lige væk til side, jeg skal ikke bruge den mere lige nu. Slut, du står der. Nu skal jeg bruge dig, så kan jeg bare lige hive fat i dig og hive dig med derhen, hvor jeg gerne vil. Jeg er ovenud tilfreds med de dollier her. Nu siger jeg de her dollier, som om jeg har 10. Jeg har en, og det er ikke engang min. Alle Packard-vognene, jeg har, sådan, det er mit. Men den her, det er ikke min endnu. Jeg skal nok få fat i en. Fordi det har jeg manglet. Min plan... Det er, at det skabsarrangement, bordarrangement, jeg har bygget herinde, det vil jeg gerne have væk, for at få noget mere plads herinde, så vi kan arbejde, vi kan brede os lidt mere. Som I kan se derovre fra, så er der altså ikke ret langt fra det her til min bil, så jeg har ikke meget plads. Så jeg kunne rigtig godt tænke mig
at få fat i en dolly på et tidspunkt, og så få deres skuffesystemer. Jeg tror, jeg vil have 2 3-skuffers og 1 2-skuffers, og så vil jeg have deres den der customizable plade ovenpå med skibstræet. Fordi så kan jeg have det til at stå, banke herinde under min packout-hylder, og så har jeg et lille bord, jeg kan arbejde ved. Nu har jeg jo det her, jeg har lavet til, vi filmer på. Så har jeg et lille bord herinde, jeg lige kan lave noget ved. Men hvis jeg har brug for pladsen her til, lad os sige, jeg vil skrue på min gamle Book Maxi, så kan jeg bare lige skille det her væk. Stille det herover. Så har jeg alt pladsen i verden. Godt, vi er færdige med arbejde. Vi skal tilbage ind. Og så låser vi bare lige de 2 hjul der. Så flytter den sig ingen steder. Jeg håber, I kan se det smart i det. Fordi det kunne jeg. Lad os lige prøve at låse op igen, fordi der er ingen grund til, at vi er låst lige nu. Fordi jeg har jo den her, og det har jeg også til, når jeg skal have den af igen. Så hvis jeg lige flytter den her op. Bum. Og. Bum. Og. Bum. Den hører til herop. Slip. Ja, lige præcis. Den er jo skidesmart, og den er jo nem lige at have med. Vi har bare lige 4 dejlige gummibelagte hjul. Og prøv lige at se. Men til forveksling, som I måske lige kunne ane, da jeg havde de her nede før, så ligner den jo bare lidt de monteringsplader, der hænger herop. Og jeg har set folk stable dem her helt op, så jeg ved, de kan holde. Hvad de kan holde til? Jamen, det kan jeg ikke fortælle dig lige nu. Fordi det har jeg glemt at få læst op på. Men det, lad være med at være nervøs for, at de går i stykker, fordi det gør de ikke. De er... Så der er lige bremsen ned her. Jeg synes virkelig, det er en lækker ting, den her. Og jeg forstår ikke helt, hvorfor jeg ikke har kunne finde sådan vanvittigt mange videoer på den endnu, fordi den har været ude længe. Og den virker. Men nu er det tid til, at jeg lavede en video på den. Stil endelig spørgsmål, hvis du har nogen til sådan noget som det her. Fordi, det synes jeg altså, det er kram. Generelt, jeg har ikke oplevet endnu noget i deres pack-out-serie, hvor jeg har tænkt, hvorfor nu det? Og nu skal jeg ikke sidde og være ham, der spoiler alt muligt. Og sidde og give jer falske forhåbninger. Fordi EU er desværre bare lidt bagud. Når det så er sagt, så ved jeg, der er i hvert fald 2 pack-out ting, der er ved at blive udgivet i USA lige nu. Det vil sige, så kan vi godt forvente, at der lige går et år halvandet, før vi ser det herhjemme. Men det er noget andet transportvogn, og det er nogle andre sortimentskasser. Hvornår de kommer? Jeg ved det ikke. En ting kan jeg garantere jer. Når de er at se i Danmark, så kommer I til at se dem. Højst sandsynligt også før butikkerne gør. Og det er det, jeg altid beder jer om. Please kom ind og følg med. Fordi jo mere I følger, jo mere I interagerer med mig, jo mere kan jeg se, at I ønsker det her. Og jo bedre aftaler kan jeg måske lave med at få lånt noget værktøj. Og noget pack-out. Fordi jeg har haft mange samtaler med folk, der siger, hvorfor kører du ikke Rigid's pack, hvad hedder det, sortiments opbevaringssystem, eller DeWalt's TOF 2.0 system. Og det er så simpelt. Det er så simpelt. Jeg er Milwaukee-fan. Det ændrer ikke på, at jeg altid vil gøre mit bedste for at vælge det, der passer bedst til mig. Og der er altså bare ikke nogen andre, der kan være med på det her pack-out-system. Der er Milwaukee så langt foran, at jeg kan ikke se nogen indhente det i nærmeste fremtid. Konstant får de lavet nye ting til det. Og ikke nok med, at de laver nye ting, alt det, der findes i forvejen. Hvis ikke du kender pack-out, så gør dig selv en tjeneste. Gå tilbage og se mange af mine videoer, eller gå i butikkerne og find det. Nu skal jeg lige passe på med at sende dig for meget i butikkerne, fordi vi har haft en lang periode med det her coronavirus. Covid-19. Og det har altså gjort nogle ting. Jeg var på jagt efter den her, den tykke sortimentskasse i fuld størrelse for noget tid siden. Og jeg kørte til min lokale mand,
en times tid herfra og siger, jeg skal bruge sådan en der. Og han kigger på mig og siger, det jeg må simpelthen beklage, Mark. De er ikke at spore nogen steder, og vi har fået at vide, at vi først ser dem, hvis vi er heldige, slut oktober. Ja, oktober. Den video, jeg sidder på her lige nu, ja, jeg sidder nemlig på den. Den er altså filmet i, hvad dato har vi i dag? Slut juli. Det vil sige august, september, oktober. Minimum 3 måneder mere går der, før butikkerne får refill på de her ting. Jeg var heldig. Jeg fandt den her i en anden butik. Jeg ringede til dem og sagde, har I en? Og så sagde de, ja, vi har lige fået en retur. Godt, sæt den til side. Jeg kommer ned og henter den om 20 minutter. Der var jeg heldig. Jeg har været på jagt efter nogle flere af dem, fordi jeg kan godt bruge dem. Jeg synes, de er fantastiske. Den her, den er, som I kan se, lavet til min batterikasse. Jeg bruger dem til mange forskellige ting. Men summa summarum er bare, at det her Packard, det virker. Det virker virkelig. Så hvorfor skulle den her Dolly ikke virke? Nu bliver jeg ved med at sidde på den, som om, at det er min bænk, og det er det ikke. Jeg har en forespørgsel til Milwaukee. Men den ligger også højt på min ønskeseddel. De har simpelthen været så gode til at lave alt det her. Og de har lavet opbevaring, de har lavet bordplads. Vi kan stå og skrive ved at arbejde ved, og vi kan sågar skrue en skruestik fast i den bordplade. Jeg håber snart, de kommer med et Packard sæde. Mange har lavet det selv. Ud af en plade som den her, de så har fået betrukket med noget skum og noget. Og det vil jeg også gerne gøre. Men jeg kunne godt tænke mig, at Milwaukee kom lidt på banen, fordi alle dem, de håndværkere, der er derude, der har Packard med sig, de har det med på byggepladsen. De har det med alle mulige steder. Og en gang imellem, så har de altså brug for 2 minutter, hvor de skal sidde ned, enten at lave et tilbud til en ny kunde, eller simpelthen bare lige hvile benene 2 minutter. Om du så har dollyen, eller om du har transportvognen, eller om du har Packard-vognen, den nederste del, så ville det jo være fantastisk, hvis man lavede et sæde, der lige kunne klikke i det her. Og det skal ikke være hernede, det skal være herop. Det er bare en idé. Mange har lavet det, og jeg har set dem, og de kan blive flotte, men det... Ja, jeg ved godt, for Milwaukee tænker, de er jo selvfølgelig bare arbejdskraft og effektivitet, og der skal vi jo ikke sidde ned. Men ja, det må de altså gerne. Men sådan en her... Lad os lige få slået fast. Sådan en her, den koster mellem 700 og 1000 kroner, alt efter hvor du finder den henne, og moms og alle de her ting her. Er den det værd? Også, altså, det er den. Også gange 2. Jeg har glædet mig til at få en her i værkstedet, så jeg lige kunne prøve at se, hvordan, om det vil give mening, det jeg vil. Og det gør det. Nu skal jeg have, forhåbentlig, hvis jeg kan, så vil jeg gerne have fat i 2 af de her, og så få det der væk, så jeg kan have 2 stykker herinde med mine ting på. Fordi jeg kan altså frigøre meget plads. Og det kan du nemlig også derhjemme. Du er fri for at have dit Packard enten hængende på monteringspladerne eller på hylderne, eller endnu værre på vognen der, som I står på stødet ind i hjørnet. Den er altså meget nemmere at hive ud, den her. Og du vil gøre det. Du vil finde dig selv gøre det mange flere gange. Hvor hvis du havde noget, der var, hvor der ligesom kun var hjul her bag på, du skulle til at løfte og hive frem, så vil du måske stå og overveje, og jeg kunne måske også lige vente med at få fat i det der i skabet, indtil jeg har mere, jeg skal have fat i. Men med den her, der skubber du simpelthen bare væk ind i skabet. Bum. Videre. Giver den mening? Det gør den. Få fat i den, hvis I skal bruge den. Jeg er super glad for den, og jeg ser frem til at bruge den rigtig, rigtig, rigtig meget. Når jeg får fat i min egen. Den her er en af de ting, som kommer til at gå ondt og aflevere tilbage til den flinke mand, der låner mig dem. Men ja, det er de vilkår, vi arbejder under, ikke? Det er for, at I har noget at se på. Kan I ikke have en rigtig, rigtig, rigtig dejlig dag derude? Og så ses vi ved den næste.